Det er her, det hele ender. Jeg er 17 år og sidder i fængsel for hacking. Hvordan kunne det gå så galt? Vi er i internettets spæde start. De fleste folk har ingen forståelse for, hvad det overhovedet er for noget, og hvilken betydning det vil få for hele verden. Men jeg er en del af en lille gruppe, som har set lyset. Vi er pionerer i cyberspace. Det her er mig. Når jeg går på gymnasiet om dagen, hedder jeg Thomas. Men når jeg hacker om natten, hedder jeg Lissabro. Hvis du spørger mig om 30 år, om jeg fortryder, at jeg blev hacker, ved jeg sgu ikke helt, hvad jeg vil svare. Jeg tror, at hvis jeg var ung i dag, så vil jeg ikke være hacker. Den første gang, jeg rammer Pentagons system, bliver jeg selvfølgelig advaret og fortsætter. Jeg forsøger først at logge ind på Pentagon med et par standard konti og almindelige brugte kodeord. Det er så sjældent, at det bare lykkes at lave et cold get på et kodeord, hvor det så kommer ind. Det går op for mig, at der er nogle hårde konsekvenser ved det, jeg har gjort. Og det sætter en effektiv stopper for mit hackerliv. Året er 1992. Og mens hele Danmark følger med i landsholdets sejr til EM, sidder jeg på mit værelse hjemme i Ebeltoft og hacker. I en digital parallelverden bevæger jeg mig igennem mure af beton og panser med det ultimative mål for øje at hacke mig ind i Pentagon og afsløre deres UFO-hemmeligheder. Jeg tror, jeg tænder en computer første gang, når jeg er 10-11 år i virkeligheden. Jeg kan tydeligt huske lugten af ny hardware, da jeg fik en Commodore V20 i fødselsdagsgave af min elektronikglade morfar. Det tænder en ild i mig, og min computer bliver min tro følgesvend. Og på et tidspunkt, hvor jeg får en Commodore 64, og derefter også en Amiga, der går det op for mig, at man kan få modems, som er det, man bruger ligesom til at kommunikere ud i verden igennem telefonlinjen. Der i start 90'erne, der er der ikke rigtig internet, som vi forstår det. Du kan ringe til computer og få computer til at kommunikere mellem hinanden, men internettet er forbeholdt store institutioner, regeringer og store virksomheder. Men jeg vil også på internettet og udforske, hvad der findes derude. Altså, som 16-17-årig er jeg interesseret i at lære, og er helt vildt nysgerrig efter at finde ud af, hvad der findes af information om alt muligt. Og hvad kan jeg gøre? Jeg kan gå på biblioteket. Altså, det er den fysiske formåen, der eksisterer på det tidspunkt, at finde nogle bøger om noget, som er et begrænset udvalg. Mens at på det store net, der findes det hele. På nettet er verden uden grænser. Her kan man finde alt om det mystiske og ukendte. Som for eksempel aliens. Findes de? Er der liv i rummet? Sandheden er derude. Der har altid været den der fascination i popkulturen efter, om der er liv i rummet, og rigtig mange teorier og konspirationsteorier om,
Jamen, at de allerede har været her, at gerne vil i kontakt med os, men at det er noget, der bliver skjult for os. Det er ikke så lige til at få adgang til det globale internet. Men på lokale danske netværker kan jeg møde andre med samme interesse som mig på de såkaldte BBS'er. Et BBS er en simpel hjemmeside, hvor man kan dele information om blandt andet konspirationsteorier og metoder til at hacke. Det er sådan, at BBS'erne er organiseret inden for emner, for eksempel hacking og sådan noget. Så hvis du begynder at læse mere om det, så kommer du over til de BBS'er, hvor der er endnu mere om hacking. Så det er det, jeg begynder at læse op på og bliver interesseret i. At hacke er at bryde ind i et computersystem. Som hacker skal man finde systemets svageste led. Og som regel er det en dårlig adgangskode. Da jeg begynder at hacke, så handler det til størstedels bare om en adgangskode. Normalt vil jeg prøve at gætte lige en 2-3 gæt, for at se om er det her sådan en standardkode 1, 2, 3, 4, 5. Og hvis man ikke lige kan gætte koden, findes der programmer, som kan afprøve millioner af adgangskoder ad gangen. Jeg havde fransk, og det var der, som mit alias Le Cerveau, som betyder hjernen på fransk, kommer fra. Som jeg synes lød ekstremt cool på det tidspunkt. Jeg vælger Le Cerveau, fordi at jeg sikkert selv føler, at jeg har hjernekapaciteten til at kunne klare den her hacking-udfordring. Jeg lærer meget om at hacke på de mange forskellige BBS'er. Men det fedeste af dem alle sammen er Fantasia. Netrunners BBS. Det her er Netrunner, cyberfilosof og stifter af hackergruppen Motigol. Fantasia var mit BBS. Der var forskellige emner. Der var UFO-dokumenter. Okkultisme var også et tema. Ved siden af det her, så var der så de lidt mere dunkle emner. Fantasia, det er Ulriks BBS, og han har en masse forskellige ting derinde. Han har meget med cyberpunk og med distribution af filer om forskellige konspirationsteorier og hacking, freaking, anarchy, virus, cracking, patches. Så Fantasia var et BBS, hvor man kunne finde alle mulige spøjse emner, tekster om alle mulige mystiske ting. Og hvor brugere kunne ringe hjem til mig og chatte med mig, som man jo i dag vil chatte over Messenger eller et eller andet socialt netværk. Men så er der også noget mere sådan hemmeligt, hvor at man ligesom skal være godkendt eller inviteret af nogen, hvor det kun er folk, som stoler på hinanden. Vi laver et skjult sektion på mit BBS. Indercirklen på Netrunners BBS kalder sig selv Motigol. De er kongerne i det danske hackermiljø og sætter reglerne for alle andre. For at være med i Motigol, så skulle man simpelthen bare være venner med mig og de 2 andre, som var indercirklet der. Og du skulle også have bevist, at du kunne finde ud af at hacke, og uden at du lavede ballade, og uden at du blev opdaget og sådan nogle ting. Min drøm er at være med i Motigol, men deres strenge kodex kan blive et problem for mig. Motigol er den gruppe, hvor de bedste hackere på det tidspunkt befinder sig. Motigol er meget forsigtige med at lukke nye ind, så de lægger stor vægt på, at der ikke skal kunne ske noget, og risiko minimerer, at de bliver fanget. Motigol har 10 bud, man skal overholde for at være med i gruppen. Hackernes 10 bud. Nummer 1. En hacker arbejder ikke på opgaver stillet af andre. Nummer 2. En hacker ødelægger ikke noget i fremmede computere. Og opfører sig som en gæst. Altså, i det hele taget at forsøge at være skånsom ved de systemer, som vi var på. Bedøm kun en hacker efter, hvad hun gør. Nummer 7. Ikke efter alle informationer skal være frie og uindskrænket. Og nummer 10. Vær mistænksom over for autoritet. Dem, som ikke følger de 10 bud, får konsekvenserne at føle. På et tidspunkt er der en rivaliserende hackergruppe, der bryder reglerne ved at stjæle kreditkortoplysninger.
Det vil Motigol straffe, så de hacker gruppens leder og ødelægger deres BBS. Det her er Skov, en del af Motigols indercirkel. Hans nuværende topjob i IT-branchen tvinger ham til at være anonym. Jeg var blandt andet inde og udgive mig for at være en sej hacker fra Frankrig, og så gav jeg ham et program, som jeg sagde kunne generere falske kreditkort. Og det programmet gjorde, det var at skrive en masse tilfældige numre ud på skærmen, og så samtidig kopiere hans brugerfil fra hans BBS over til et område, hvor man kunne downloade den. Efter det tid, så lukkede hans BBS, og så var Fantasia, som var Ulriks BBS, det var så det absolutte top BBS inden for hacking. Men vi hackere er ikke alene i cyberspace. Der er en slange i paradis. Hackerjern Jørgen Bo Madsen. Vores fjende nummer 1. Altså, jeg er en ung mand, og IT og EDB er helt nyt. Og jeg har været så heldig at få lov at blive ansat på UNIC, Danmarks IT-center for forskning og uddannelse. Jørgen Bo Madsen, han har jo altid været hackernes fjende, number one. Han er en, som vi ikke rigtig kan komme udenom, fordi at meget af adgangen til internettet foregår igennem universiteterne. Derfor er han en naturlig fjende. Jørgen Bo kender allerede mange af vores metoder. Det var nemlig ham, der få år tidligere fangede de 2 første danske hackere nogensinde. Tilbage i den første hackersag, der var der ingen, hverken jeg eller andre på UNIC, der kendte noget som helst til hacking. Det var et fuldstændig nyt område for os. Første gang, at vi opdager, at der er nogen, der har været inde på UNIC-systemer, det sker ved, at vi får en mail fra udlandet. Vi får en mail fra et hospital, som skriver til os, at der er nogen, der har forsøgt at bryde ind på hospitalet og beder os om at stoppe det med det samme. Så tænker jeg med det samme, hvad er det for noget? Hvem er det, der prøver at bryde ind? Hvem er det, der misbruger vores net og vores services? Så vi er noget fortørnet, men også meget interesseret i, hvad er det her for noget? De 2 hackere, der har brudt ind i Jørgen Bo's systemer, kalder sig selv JobJobBird og Sprocket. De var nogle forbilleder, vi så lidt op til, og som ligesom havde været de allerførste med det hacking. Og så tog vi selvfølgelig det, de havde gjort, og gjorde meget mere. De var lidt de store drenge. Jeg tror også, de var lidt ældre end os. Jeg opfatter på det her tidspunkt JobJobBird og Sprocket som nogle ekstremt dygtige hackere, som noget, som jeg kun kan aspirere mod og opnå de samme skills, som de har. Men Jørgen Bo's bekymringer er kun lige begyndt. For i 1991 lykkedes det Sprocket og JobJobBird at hacke sig ind, hvor ingen danske hackere har været før. Vi modtager en mail fra NASA om, at der er nogen, der forsøger at bryde ind. Vi modtager en mail fra NASA om, at der er nogen, der har brudt ind. Vi gør ligesom politifolkene. Vi går i gang med at analysere og opklare, hvad er det, der foregår, så vi kan sætte en prop i det og lukke for adgang. Man skulle tro, at NASA var nogle af dem, der passer rigtig godt på. Det er jo trods alt dem, der står for rumfærd og så videre. Men vi ved jo også, at de systemer, vi bruger, de er relativt åbne. Der er ikke så meget fokus på sikkerhed på det tidspunkt. Hacket af NASA var en kæmpe bedrift. For os hackere var det vanvittigt inspirerende. Men Jørgen Bo var rasende. Jamen altså, jeg føler, at da jeg først bliver opmærksom på det, så det første, jeg tænker, det er, hvorfor gør nogle mennesker det her? Hvorfor misbruger de her systemer? Det er vores, vi stiller det til rådighed. Vi vil gerne have, at alle efterlever det her kodex. Hvorfor er der så nogen, der er interesseret i at prøve at ødelægge det for os? Det forstår vi simpelthen ikke. Der var behov for, at der var nogen, der troede samfundets IT-sikkerhed en lille smule for at skubbe det i retning af, at der skulle gøres noget ved det. Det er ubehageligt. Det er ligesom at have et indbrud i hjemmet. Der er nogen, der smadrer en rode, der har rodet rundt i alle dine ting, inden og kigget på alt, hvad du har. Af billeder, dine private ting, dit undertøj, hvad som helst. Så er det meget heldigt, at det så er nogle forholdsvis uskyldige teenage-drenge, der gør det, frem for nogen, der gør det for, som vi ser det i dag, for at afpresse virksomhederne for millioner af kroner. Ikke? Enhver kan komme og smide en sten ind ad mit vindue og sige, dit hjem er ikke sikkert, Jørgen. Nej,
Men skal jeg virkelig have tremmer fra mine vinduer derhjemme i mit hjem? Det vil jeg ikke. Sprocket og JobJobBird hacker flere hundrede systemer via Jørgen Bo's netforbindelse. For hackerhjernen bliver det nu personligt. Jeg bruger alt min tid. Morgen, aften og nogle gange nattetimer på at få sat en stopper for det. Det er vores vigtigste mission. Vi har knudepunktet i UNIC Lyngby, altså knudepunktet for nettet, hvor al trafikken løber igennem. Der kan vi sætte en aflytning på og lede efter mønstre. Og det foregår på den måde, at vi sidder ude i maskinstuen, altså et stort teknisk område med masser af maskiner. Og det er bestemt ikke rart at sidde inde i sådan en maskinstue. Der er blæsalarm for computerne, der er blæsalarm for kølemaskinerne, der kommer kold luft ned, der skal køle alle de her varme for computerne. Når vi laver kaffe, så bliver den kold i løbet af 10 minutter. Man bliver træt, og vi arbejder dag og nat. Vi har skift på 24 timer i døgnet. Jørgen Bo inddrager også dansk politi i jagten på Sprocket og JobJobBird. Vi har faktisk dialog med politiet, fordi vi beslutter, at det her vil vi ikke finde os i. Det er faktisk kriminelt, det der foregår. Men politiet har ingen kompetence inden for IT. Det er et fuldstændig nyt område. Og vi tager kontakt, og vi står på en tavle og tegner og fortæller, hvordan hackerne hopper igennem alle de her computersystemer for at sløre deres spor og gøre det vanskeligt at identificere dem. Jeg fortæller så, at vi skal overvåge det her bruger-ID, som tilhører hackerne, og så siger den ingen kriminalbetjent, hvad er det for en idé, du har fået, Jørgen, den her bruger-ID? De vidste simpelthen ikke noget som helst om IT. For at komme politiet til undsætning, opfinder Jørgen Bo et helt nyt våben. En hackerfælde. Vi er nødt til at gøre det smartere. Jeg opfinder en maskine, der kan gøre det samme, vi gør i maskinrummet, bare automatisk. Jeg tror, det tager mig 3 måneder at bygge den her maskine. Jeg skal først og fremmest designe elektronikken i det. Det er at få udviklet printplader, få sat telefonforbindelserne op, få sat modemforbindelserne ind i kassen, få løjet alle de her komponenter sammen, der gør, at elektronikken virker, som den skal. Det er en kombination af noget software, der overvåger og aflytter og identificerer, så vi kan få en sporing med det samme. For at kunne styre slagets gang døgnet rundt, vælger Jørgen Bo at rykke fælden ind i soveværelset. For at kunne overvåge hackerne om natten, så får vi sat noget automatiseret software op, der kan detektere. Men for at kunne agere på det, så sætter jeg en terminal op i mit soveværelse på mit natbord. Og så står den der og holder øje, og hvis der så sker noget, så biber den rigtig højt, for jeg skulle gerne vågne med det samme og springe op og kunne reagere på, hvad er det så, der får. Altså, hvor det var værst, så tror jeg, at så var det måske 10 eller 15 gange om natten. Det er jo kaotisk nærmest, fordi hele familien vågner selvfølgelig op, når der sådan det er jo ligesom et vækkeur, man tænder. Der sker noget på skærmen, og jeg stiller mig op og finder ud af, hvad skal vi gøre ved det? Prøve at berolige lidt og sige, at det var ikke noget, vi kan bare lægge os til at sove. Og efter der går 5 minutter eller 10 minutter, så kommer der måske en ny alarm, og så reagerer jeg på det. Ja, altså som person er jeg sådan, at når jeg først går i gang med noget, så går jeg i gang med det med fuld kraft. Altså, så tager jeg kampstøvlerne på. Det er sådan, jeg er som menneske, og det er jeg i alle henseender. Og sådan er jeg også her. Og det kan godt gå lidt for vidt. Så det har været hårdt for min kone, og det har også været hårdt for børn. Det er katten efter musen. Jørgen Bo og politiet venter på, at fælden klapper. Og imens lægger de en plan for at fælde hackerne. Jeg kan huske, at vi havde en drøftelse om, er det nu nødvendigt, hvor alvorligt er det, og så videre. Men hensynet til det her, det er vores systemer. Vi vil ikke have folk misbruger det, vi vil ikke have folk hacker det. Jo, altså vi besluttede at melde det til politiet. Der er nemlig slet ikke nogen lov imod at hacke i Danmark. I stedet finder de en paragraf, der handler om telefonchikane af kvinder, og bruger den til at få lov til at spore hackernes telefonnummer. Nu ved de, hvor de skal slå til. Jeg tror, politiet havde deres overvejelser, fordi det er usædvanligt, at der er en civil med til anholdelsen. Men det var nødvendigt, fordi vi var det eneste, der havde den IT-tekniske kompetence, der skulle til for at forstå, hvad det var, vi arbejdede med. Jørgen Bo står klar med politiet i Holte til anholdelsen af Sprocket.
Og præcis samtidig bliver JobJobBird anholdt i Dragør. Det er 2 adresser samtidig. Vi har en klar aftale om, hvad der skal foregå. Min rolle er hurtigst muligt at få afbrudt og konfiskeret udstyret. Altså, det er en stor pragtvinder. Så jeg tænker, det må være nogle rige mennesker, der bor her. Jeg havde bestemt sommerfugle i maven, og vi venter på, at den anden part i Dragør, de er i radiokontakt. Det skal jo ske samtidig. Hvornår er de klar? Hvornår kan vi sætte i gang? Da alle er klar, så går aktionen i gang. Politiet går op og ringer på, og det er forældrene, der lukker op. Så vi går med op på værelset. Vi kommer ind på værelset og ligger og sover. Og vi er meget... Han skal lige vågne lidt op, og vi skal hurtigt have hentet det her udstyr ud, slukke det og sikre beviserne. Og så bliver det ellers taget med tilbage. Han bliver taget med på stationen og så videre. Forældrene er selvfølgelig fuldstændig overraskede. Jørgen Bo har fået fat i Sprockets harddisk. Og det skal vise sig at være en guldmine. Og jeg skal lige love for, at der bliver lukket op i skattekisten, når vi kommer ind og kigger på deres computer. Så er det, vi kan se alle mulige andre systemer, private virksomheder, kommuner, offentlige institutioner, hvor de også har haft adgang. Så et kæmpestort bibliotek af hackerens verden får vi adgang til. Og det er også der, det gik op for os, at der er det her store bibliotek internationalt af hackere, som hjælper hinanden med informationer, deler informationer. Og det er den måde, de lige pludselig kommer op på et meget, kan man sige, avanceret niveau på hacking og får meget viden. Viden, som vi andre ikke har. Men skaden er sket. Sprocket og JobJobBird har åbnet en helt ny verden af muligheder for alle os danske hackere. Ved deres anholdelse, der er det første gang, at der ligesom popper nogen op på Danmarkskortet, som har samme interesse som os. Der er lynhurtigt en community-følelse omkring det her, en sammenhørighedsfølelse, ikke? Der er også et eller andet i det, at der begynder at komme en scene. Fordi en ting er, at du bare er 3 mennesker, men en anden ting er, at der lige pludselig begynder at være sådan fora, hvor flere grupper begynder at interagere. Sprocket og JobJobBird får kun betinget fængselsstraffe, og det giver os kun mere blod på tanden. Vi hacker mere end nogensinde før. Men Jørgen Bo er ved at planlægge sit næste træk. Der er et netværk, der er kendt i sikkerhedskredse internationalt, at hvis man har et sikkerhedsproblem på internettet, så kontakter man det lands CERT. At jeg tænker, at det her det er begyndelsen. Vi har en stor opgave med at udbrede, hvordan man øger sikkerheden på internettet og på computersystemerne. Og vi får aftalt, at vi får lavet en dansk CERT og bliver medlem af det netværk, der er ved at blive etableret. Det er ved at folde sig ud på alle universiteter. Og vi laver så en på UNICEF, der dækker Danmark. Jeg kæmper for at finde information, der kan få mig ind i Pentagon. Og drengene i Motigol kan måske være nøglen til at komme hele vejen. Men de er ikke klar til at gøre mig til medlem. Han var sådan lidt en loose cannon, men ikke helt lige kunne vide, hvad han kunne finde på at gøre. Og så kan man også se, hvor det endte med for ham. Altså, han var alt for uforsigtig. Jeg tror ikke rigtig stole på, at han passede nok på. Jeg tror, at nogle medlemmer af Motigol synes, jeg er for ung, måske for uerfaren, og måske for uforsigtig. Muligvis fordi, at jeg hacker nogle militære systemer. Vi har et princip om, at vi skal ikke hacke militære installationer og sådan noget, som kan skabe problemer for folk. Altså, han gør de her ting, som vi ikke rigtig kan lide, eller er i hvert fald bange for, at han vil gøre de der ting, som vi ikke kan lide. Det der med at ødelægge informationer ved at sprede dem til de forkerte mennesker. Måske også selv bruge informationerne på en måde, så at de går til grunden. Jeg har ikke noget imod, at jeg... Eller det ved jeg faktisk ikke. Jeg er nok på det tidspunkt lidt træt af, at jeg har det image, fordi jeg ikke selv synes, at jeg er specielt uforsigtig. Jeg gør meget ud af at slette mine spor fra de systemer, jeg er på,
og at skjule, at jeg har været der i virkeligheden. Fordelen og formålet ved at være en del af en gruppering er, at du kan dele information og dele oplevelser. Ellers ville det være information, som du bare er indebrændt med, som du ikke kan dele med nogen. Og hvad er formålet så? Sprocket og JobJobBirds mildedomme og deres sejr over NASA motiverer mig til at fortsætte jagten på UFO'er. Men den gnist, der tænder mig mest, er en påstand fra Jørgen Bo. Det, der står klarest for mig i forhold til Jørgen Bo Madsen, det er, at han siger på et tidspunkt, at det ikke kan lade sig gøre at bryde ind i Pentagon, fordi at sikkerheden simpelthen er for god. Det er noget, jeg tager som en udfordring. Hvis ikke en opfordring, men og gerne vil bevise over for ham og andre, at det godt kan lade sig gøre. Jeg hackede US Air Force. Blandt os hackere på det tidspunkt, der er den holdning, at det ikke er rigtig ulovligt. Vi får adgang til rigtig mange systemer, og nu har de et meget stærkt hackerværktøj. Der er nogle grænser for, hvor langt man kan gå, før at det begynder at blive problematisk. Ikke? Når jeg forbinder til Pentagon, kommer der en advarsel om uautoriseret adgang, og indbrud vil blive retsforfulgt efter lovens strengeste paragraf.